Her viser vi Aquablade frem. Aquablade er en af de nye vinduesskrabere på markedet. Man behøver ikke længere en særlig teknik. Vandet suges op og løber direkte ind i beholderen. Et patenteret blad med et helt unikt design forhindrer irriterende striber på glasset. Vandet løber direkte ned i tanken. Du kan starte og stoppe, hvor du vil. Tør samtidig alle kanterne af. Og alt du behøver er lidt sæbe og vand. Beskidt vand ryger i tanken. Du kan bruge den på både store og små vinduer, da bladet er utroligt fleksibelt. Den er fantastisk til brugsvægge, bilruder og poolhegn, samt altanværn. Når skraberen rører glasset, bliver glasset fuldstændig tørt. En af produktets største fordele. Den klarer nemt den sværeste del af vinduet, selve hjørnet. Helt ned i det nederste hjørne. Der kræves ingen teknik mere. Opfundet af en mand, der har arbejdet med vinduesskrabere i 35 år. Stadig produceret i Tyskland i dag. Uovertruffen. Aquablade. Super godt til de nederste dele, især i bruseren, hvor man normalt skal fokusere på vinklen. Her er bladets funktioner. Vi kan nemt fjerne små pletter midt på glasset, såsom fingeraftryk, pletter eller hundesnuder, uden at se start- og stopmærker. Uden behov for svingteknik, ingen striber, ingen grimme vanddråber. Vandet ryger i beholderen. Hæld det tilbage i spanden. I denne video vil vi gerne fortælle om rotationsleddet. Ved at have dette imellem, kan du vippe det frem eller tilbage til den ønskede position og låse det fast. En position kunne være en smule fremadlænet. Det bruges ofte, når man bruger en lang stang til første salen, så man kan nå helt op til toppen og ned til bunden af vinduet. Bladet vil tilpasse sig resten af fladen. Det er godt. Positionen med en smule mere vinkel, måske sådan her. Det er virkelig godt til solpaneler, hvis du klatrer op til tagranden og vil række ud for at rense solpanelerne, så du kan forlænge stangen og bruge det på flade overflader og opsamle vandet. Og den tredje position er den, man bruger, når du skal nå højt oppe, glasgelænder eller poolhegn på den anden side, som er svært at nå. Så det, jeg taler om, er at arbejde, mens man står på indersiden af et glasgelænder, for eksempel, og skrabe ydersiden. Så lad os bare lade som om det her er dit glasgelænder. Du kan nu stå på indersiden, skrabe ydersiden, og det beskidte vand løber stadig ind i beholderen, så det er rigtig smart. Og det er ideen med rotationsleddet, så stram dem bare meget hårdt fast på håndtaget, skru vinduesskraberen på, og så kan du justere vinklen efter behov.